Wow, hvor er min bil? Hvor er min bil? Hov, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Autocenter København for at hente min bil. Jamen, Autocenter København, det er her i Hvidovre. Nej, Autocenter København ligger i Gentofte. Ej, så hør nu lige her, I to. Autocenter København ligger både i Gentofte og i Hvidovre nu. Okay, men bilen er skrevet op til bilsyn her i Hvidovre i morgen kl. 8. Ja, og bagefter så skal den til Gentofte og have sin undervognsbehandling. Jeg går ikke uden min bil. Det er dejligt at være tilbage i Autocenter København. Autocenter København ligger både i Gentofte og i Hvidovre med samme høje kvalitets- og serviceniveau.